Marian fra Leif Jensen Symaskiner her. I dag der vil jeg lige vise en kort introduktion til vores eksklusiv her, som lige gennemgår, hvordan man tråder og spoler, og hvordan du kommer i gang med at sy. Så hvis du har nogle problemer, så kan du altid kigge på den video her. Kom lidt nærmere. Lad os se på det. Når du får den, så er der jo selvfølgelig, der er selve maskinen her. Så får du en igangsætter, eller fodpedal, som den også bliver kaldt i daglige tale. Og der er netledningen til den selvfølgelig, så vi kan få noget strøm på. Derudover så er der et forlængerbord, og det er altså bare super lækkert, hvis du sidder med nogle lidt større ting, men det kan vi jo altid komme ind på. Det lægger vi lige væk for nu. Til at være. Derudover så er der jo selvfølgelig maskinen her. Så er der jo, du får nogle forskellige trykfødder, der følger med. Der er standard trykfoden, som er den, der sidder på. Derudover så har vi et udvalg. Der er også lidt andet tilbehør. Det vil jeg ikke komme så meget ind på. Det er mere de her trykfødder. Denne her, det er en lynlåstrykfod. Og ja, den bruger man jo som sagt til lynlåse, men også til at komme rigtig tæt på kanter. Her der har vi en blindstingsfod, og den er justerbar, således at man kan dreje på det her hjul, så bliver den smallere, og så kan man justere, så man også igen kan komme helt tæt på en kant. Den er god til understikninger blandt andet. Så har vi en applikationsfod, og det er den har et lidt hulrum her imellem, som gør, at når man laver sådan en pyntestikning, der fylder lidt mere, så kører den stadigvæk fint og flot og har god kontakt med stoffet på hver side. En stoppefod, som jo bruges, når du skal lave en stoppesøm, sådan midt på stedet. Og så er der knaphulsfoden. Jeg ved godt, den kan godt se lidt farlig ud, for når man sådan ikke kender den, men det er den altså ikke, og den er faktisk ret simpel, når man kommer i gang med den. Men det vi vil kigge på i dag, det er jo som sagt lige, hvordan du kommer i gang med den, så jeg pakker lige den her væk. Den lægger vi lige herovre bagved, så det ikke ligger i vejen. Vi starter med at sætte noget strøm til, og bare lige for at vise. Her på siden, der har du en tænd-sluk-knap. Så har du en til din fodpedal, og så er der en til strømledningen. I dag til den her video, der vil jeg ikke bruge fodpedalen, fordi at man kan nemlig også på den her maskine bare nøjes med at trykke på en start- og stop-knap. Når du starter maskinen, så vil den altid sige det her bip, og så vil den, hvis du kigger herover på displayet, så vil den altid stå på søm nummer 00. Søm nummer 00, det er en helt almindelig ligeud søm. Så hvis du nogensinde er i tvivl, så kan du slukke for maskinen, og så når du starter, så er det helt almindeligt 00. Heroppe over, der vil den vise, jeg ved ikke om man kan se det, men der vil stå, at det er til den her søm, der skal du bruge trykfoden, der hedder J. Og det her symbol, det betyder, at nålen den stopper oppe. Den kan man også få til at stoppe nede nemlig. Herover til højre, der har vi stinglængden, som jo er 3,0, og stingbredden. Der står godt nok, at den er 3,5, men det er den jo selvfølgelig ikke, fordi på en ligeud søm, der går det lige ud. Men det er, hvis det er, at du har en zigzag, så vil den vise, hvor bred den er her. Det skal jeg nok vise om lidt. Du kan ændre på dem meget let ved at trykke på plus og minus her. Og lige så snart, når man trykker, så vil tallet det vil forandre sig. Den der runde ring, der er rundt om, ligesom du kan se på det nederste, den vil også forsvinde. Det er, så du kan se, at nu er vi uden for standarden. Nu kommer den tilbage igen, fordi nu er jeg på standarden. Stingbredden, det er jo selvfølgelig nedenunder, og der kan du se igen, det er nøjagtigt det samme. Så det er sådan, man gør. Når at jeg gør det, så kan du se, at den også forandrer sig, nålen den rykker sig. Det er lidt svært at se selvfølgelig, hvis jeg nu stikker fingeren ind, så kan det være, at du kan se og fornemme det. Og det har simpelthen noget at gøre med, hvor den sætter sig hen, så den starter korrekt, når du skal starte sømmen. Hvis vi tager for oven, så har du så selvfølgelig plads til tråden. Når du skal transportere den, så kan du jo sætte den helt ind, og så den ligger helt plan med. Og det er derfor, jeg lige tog den her af, fordi jeg kan jo ikke, det her det er sådan en trådstopper, jeg kan jo ikke sætte den ind, så vil den være skæv. Men så kan man altså gøre sådan. Vi tager den ud, fordi vi skal bruge den ude alligevel. Heroppe der har vi til spolingen, det kommer vi til lige om et øjeblik. Nu er det kun en gennemgang, og til spolingen, og så her, hvis vi kigger herned. Denne her, det er nålestop op og nede. Når du trykker på den, så ryger nålen ned, samtidig med, at den knap den begynder at lyse. Så jeg trykker nu,
så går nålen ned. Så hver gang, når man stopper med at sy, så vil nålen stoppe nede i stoffet. Det er rigtig fint, hvis du har en meget lang søm, der skal blive ved med at være lige, eller hvis du skal rundt på et hjørne. Vi trykker lige op igen, fordi sådan der. Tilbagesyningsknappen, den er her, og den trykker man jo bare på, ja, som man siger, når man vil sy tilbage. Og så har vi en start-stop-knap her. Og det er den, som jeg vil bruge i dag, når jeg nu lige om lidt skal vise, hvordan man gør. Herover der har vi en skildpadde og en hare, og det er den trinløse hastighedsregulering. Så hvis jeg nu sætter den her ned, så kører den meget langsomt. Og selvom at når du har en pedal på i gangsætteren, uanset hvor meget du trykker på pedalen, så vil den altid køre langsomt. Så kan man så efterhånden, gå op i hastighed. Når den er oppe, så vil det ikke være sådan, at den kun kan sy hurtigt. Det har noget at gøre med, hvor meget du trykker på pedalen. Men det er øvelse, så det lærer man hurtigt. Jeg anbefaler altid, at man starter lidt ned i hastighed, fordi så er du sikker på, at den ikke lige pludselig løber afsted med dig. Herhen, der har vi, hvis vi kan komme ind under og kigge her, jeg ved ikke, om man kan finde til min hånd. Den blev lidt skæv der, men der har vi til trykfoden, at vi løfter den op og ned. Og her der har vi så trykfoden i sig selv, og den er nem at skifte ved, at man bagpå er der en lille bitte knap. En lille bitte sort knap her, og når man trykker på den, så falder trykfoden helt ned. Så er det nemt, at man lige sætter den ind på, og enten så kan man bare lige finde den, og så bare klikke den op på plads. Det er det nemmeste. Du kan også gå ind og så lægge den, og så lige prøve at ramme en gang. Og så åbner du op der. Her der har vi plads til spolen, og den åbner man ved at lige dreje eller trykke den her til højre. Så vipper den op, og så kan man lige tage den ud, og så er der plads her til spolen. Så har vi herude foran, når du syr helt almindeligt, så er det her en meget god løsning, eller det store bord, som jeg lige viste dig. Det kan man tage af, og det gør man egentlig bare ved at tage fat og så trække det ud til siden. Så har du en friarm her, som gør, at du kan få ærmer eller bukseben eller et eller andet halsudskæring af, hvad det nu må være indover. Her på bagsiden, der er der så den her lille pose, hvor der er det tilbehør, der er med. Nu ser den lidt halvtom ud nu, men det er fordi, jeg har jo alle trykfødderne, som jeg allerede har vist dig. Så, men det lægger vi herinde igen. Sådan der. Så gør vi her. Og så er vi sådan set klar til at komme i gang med at spole. Så er vi klar til at komme i gang med at spole, så vi også kan komme i gang med at bruge den. Vi tager en rulle tråd. Vi anbefaler altid at bruge noget tråd, der er ordentlig kvalitet. Det vil sige, at et produkt, hvor de gerne vil skrive deres navn på. Fordi så er du sikker på, at du får et produkt, som maskinen den i godsøjne også kan lide, og der ikke bliver ødelagt over tid. Toppen af teksten, og det skal være på toppen af pinden. Så vi slider den her ind på, og så sætter vi den her garnstop på. Det gør vi for, at spolen eller tråden den sidder ordentligt og ikke svupper rundt og laver krummelurer. Når vi nu skal lave en undertrådsspole, så starter vi ved, at vi kører bag om det her metal hængsel, der er her, og så op. Så skal vi følge den her tegning rundt, men den skal på den her side, og så skal vi have den ind foran og rundt om her. Sådan der. Det kræver lige et par gange, men det kommer hurtigt. Så tager vi en spole, og den klikker vi på herover, og det er vigtigt, at den kommer helt ned. Tråden, den tager vi fra på bagsiden, og så kører vi den lige rundt nogle gange. Og når jeg nu sætter den her over og spoler, så vil du, hvis vi lige kommer over til displayet her, så vil vi se, at når jeg trykker hen på, jeg ved ikke, om vi kan få det hele med, ja, så vil den slå over og skrive JC. Det betyder så faktisk på grund grund bare, at nålen den ikke kører med op og ned, når jeg nu trykker på start. Men til gengæld så begynder den at spole nok så fint herover. Og igen med hastigheden. Man kan skrue helt ned, og man kan også skrue helt op. Og ved spoling, der er det jo fint at bare skrue op. Nu fylder vi den ikke helt op, for det er der ikke nogen grund til den her demonstration, så jeg stopper den igen. Den vil selv stoppe, når den er helt fuld spolen ellers. Vi tager den lige sådan her, og så klipper vi lige den af. Den her spole skal vi jo så have ned i kammeret her.
Jeg løfter lige, fordi så er der lidt bedre plads. Jeg skubber til side, så jeg kan få det her ud. Hvis man er i tvivl, så kan man faktisk se, hvordan den skal ligge her på tegningen. Men den ligger her på venstre side, og så er der et lille hak her, og det kører man den ind i, og så kører man den bare op. Så ligger den her. Der vil lige den ligge et øjeblik, fordi nu tager vi lige overtråden igen. Den skal stadigvæk under det her beslag, når vi skal tråde den. Så det vi gør nu, det er, at vi fortsætter. Der er også nogle tal, som man kan følge. Vi kører den ned foran. Og til det her, der er det vigtigt, at trykfoden den er oppe, fordi der er nogle trådspændingsskiver herinde, som vi skal fange. Så vi kører den ned og følger totallet rundt. Heroppe der er der en griber, og den skal vi sørge for, at vi kommer fra højre side. Og så lige svinge over, sådan at den kommer helt ind i det hul, man lige kan fornemme her. Så kører vi ned igen. Og så hernede, der er der sådan en bøjle lige der. Vi skal jo sikre os, at vi får det rigtige træk på ned til nålen. Når vi nu skal, der er en semi-automatisk nåletråd på den her lækre maskine. Og når vi nu skal gøre det, så vil jeg godt have kontrol over tråden. Det vil sige, at jeg sænker lige trykfoden en gang, fordi så får jeg kontrol over den. Så sørger jeg for, at nålen den skal stå i højeste position. Det gør jeg ved at trykke lige nålestop ned og op. Så ved jeg, at nu står den helt korrekt. Så tager jeg tråden lidt over til venstre og trykker den her nåletråd lidt ned, så den bliver fanget i den krog. Så trykker jeg den helt ned i bund, fører tråden ind foran, ned under. Man kan ikke rigtig se det, men man kan ligesom fornemme, at nu bliver den fanget derinde, når den sidder lige frem. Så slipper jeg stille og roligt nåletråden og tråden, og så er den trådet her bagved. Så kan man lige hive i tråden her. Det er simpelthen så dejligt nemt med den der nåletråd. Så løfter jeg trykfoden op. Så skal vi jo lige have hentet den her i. Så vi gør igen det samme. Ned og op. Og så kan vi lige trække i den. Jeg tager lige saksen, for jeg har altså lidt for tykke fingre til at komme ind under. Sådan der. Så har vi både over- og undertråd klar. Så kan vi sætte dækslet, lukke i, og så er vi klar til at sy. Ja, så er vi vist klar til at begynde at sy på den. Når du skal sy et prøvestykke, så er det egentlig et princip, jeg bruger, det er altid prøvesy i det samme, som du skal sy i, det vil sige 2 lag. Det er maskinen, den er også indstillet til at sy i 2 lag, fordi i symaskinen, der syr man jo ting sammen på. Så vi sætter den ind under, og så sætter vi ned. Lige nu, der har vi bare valgt den her lige ud søm, så der er ikke noget, og jeg har en ikke helt fuld hastighed på, jo fordi, jeg, som sagt, det er meget rart, at man lige har lidt kontrol over, specielt hvis man er ny og ikke er så stærk i den. Så trykker vi egentlig bare på start, og så begynder vi at sy. Hvis jeg nu vil sy tilbage, så trykker jeg egentlig bare på knappen, så syr den tilbage, indtil jeg slipper knappen, så syr den frem igen. Og når jeg så vil stoppe, så trykker jeg, og den stopper med nålen helt op. Nu vil jeg jo gerne herhen, og så vil jeg gerne have et lige fint hjørne, så jeg gør det, at jeg siger, jeg vil gerne have nålestop op og ned. Og så prøver vi lige igen. Så kører jeg. Nu har jeg skruet lidt ned, så vi kan se det. Og så stopper jeg. Så stopper den med nålen helt nede. Så kan jeg lige lette på den og dreje. Og lægge den ned igen. Starte. Og så syr vi videre. Og så vil jeg gerne tilbage igen, fordi det synes jeg er pænt. Så gør vi sådan her. Og så syr vi. Nu har jeg sat den på den meget lave, så nu vil jeg gerne have lidt fart på, så vi kan egentlig bare trinvis regulere, og så ellers bare sætte den på. Uanset hvor hurtigt eller hvor langsomt, så vil den så stoppe med nålen nede. Når man så er færdig, så kan man sige, hvordan får det så ud? Ja, der er man altså nødt til at lige sige, vi skal lige have nålen op. Og så kan vi løfte trykfoden og trække det ud, og så er der lige sådan en, som man lige kan kappe af. Så har vi syet en helt almindelig ligeudsøm. Hvis vi nu gerne vil prøve, vi vil gerne lige prøve noget andet, fordi vi har jo ikke rigtig lige, hvordan man skifter programmer. Programmerne, dem skifter du ved, at nu siger vi, at vi vil gerne have søm nummer 8. Så trykker jeg op til nummer 8 på den her. Og som I kan høre, så siger den klonk, klonk, og der skifter tallene, de skifter herover. Og igen, det er
fordi den indstiller sig, så man er sikker på, at man får et rigtig pænt resultat, uden at skal lave alt mulige indstillinger på den. Nu står den så til en 60 zigzag, så nu prøver vi egentlig bare at sætte det ind igen. Og igen, så trykker vi på knappen. Det er så zigzaggerne, der starter ud af. Så stopper vi. Og så har vi en fin, det skulle nok have været en anden farve tråd, men I kan nok godt fornemme det. Hvis vi nu gerne vil have en af de her pænere sømme, hvor vi for eksempel siger, at vi vil gerne have nogle hjerter, det er søm nummer 52. Vi gider jo ikke at skal sidde og trykke 52 gange på den her. Men nej da, så vi holder den inde, for så springer den 10. Nu springer vi op, der kom vi lidt for langt. Sådan der, og så kan vi lige gå ned til 52. Således. Så fortæller den faktisk, at vi skal bruge den trykfod, der hedder sæt, og det er så den, der er applikationssøm. Vi kan godt snyde lidt og bruge den her, bare lige for at vise det. Så vi lægger den her ind igen. Nu skruer jeg lige lidt ned igen, så vi lige er sikre på, at den bliver pæn og flot. Tråden lige nedunder, således, og så trykker vi på start. Så kører den lidt frem og tilbage, som man kan se, og der er det vigtigt, at man ikke forcerer stoffet. Det vil sige, lad maskinen arbejde for dig. Fordi så får du altså det pæneste resultat. Det eneste, du skal gøre, det er, at du skal sørge for, at den eventuelt bliver lige. Og det gør man selvfølgelig ved bare lige at sådan lige justere en lille smule, hvis det er på stoffet. Nu siger vi, at vi er færdige. Og så løfter vi lige op. Trækker ud. Og så har vi altså nogle meget pæne hjerter. Jeg skulle selvfølgelig have taget en anden farve tråd, men ja, pyt skidt, det er jo kun for at vise det her. Så det er sådan, den i store træk fungerer, vores eksklusiv. Men det er jo ikke nok, at jeg lige står og viser dig det her. Det du skal gøre, det er, når du har købt den her maskine hernede, så skal du gå ind på cyklub.dk, og så skal du melde dig ind i cyklubben, der hedder Eksklusivklubben. Fordi der vil Lise Junker en gang om måneden, det er faktisk om tirsdagen, den sidste tirsdag i måneden, der vil hun undervise i, hvordan at maskinen den fungerer. Det vil sige gennemgå alle sømme og syteknikker, og hvad kan den, og hvad kan man bruge de forskellige trykfødder til, vedligeholdelse og alle de der ting der, så du bliver rigtig godt fortrolig med den. Og når du har købt maskinen her, så er den der syklub jo gratis. Der er så også en sycafé den sidste lørdag i måneden, den er også gratis. Og så er der også Syg og Hjælp Hinanden-klubben, som er den første tirsdag i måneden, og den er også gratis. Du går ind, og så melder du dig på, og hvis du har nogle spørgsmål ellers, så ringer du dig bare ned til os i forretningen, så skal vi nok hjælpe dig. Held og lykke med din nye maskine.